velkommen til Wine Factory på tur. Ja, hvilken fornøjelse at være her. Det må man sige. Dejligt at være spille. Tak. Nå, jeg fik noget. Ja, så en lille sidehop ved siden af vinen. Men jo, de er jo på en af vores første, ja, vi får vores første Wine Factory tur. Der går turen så til Skrøbelev Gods på Langeland. Et fantastisk sted, som vi har fundet ud af. Da vi så fandt det endelig. Lige nu sidder vi i den rigtig, rigtig flotte riddersal, og vi skal nok lave lidt panoramabilleder med, sådan, så I kan få se lidt af det. Men et rigtig, rigtig smukt sted, det må man nok sige. Så er det et perfekt sted, og vi begynder dog alle chancer for at prøve at spille. Lige præcis. Altså atmosfæren har jo super med de store, kraftige bjælker i toppen, med, der bliver båret af nogle marmorstykker, hvad man kalder det. Og så ellers bare et lækkert stort lokale, hvor der virkelig er mulighed for at holde nogle ordentlige fester. Kæmpe vinsmagninger, fester, hvad man nu skulle have lyst til. Og hvilket, findes der et bedre sted at nyde et glas vin? Vildt. Altså, om vi så sad nede i Frankrig, en eller anden chateau dernede, det er tæt på, vil jeg sige. Det er de perfekte omgivelser til at nyde vin, det her. Og derfor ved den lejlighed har vi jo taget en lille sag med her. Ja, det er faktisk rimelig spændende. Det får for varme. Et ret anerkendt, nogen af, jeg var så træt af den, men altså anerkendt tredje kryb. Undskyld, anden kryb fra Margaux. Mm. Og ja, der har været lidt, faktisk for nylig i Decanter, som nogen kender, det der store internationale vinmagasin, har der været lidt kritik af det, af de Fort Vivant, at det måske skulle ned på en fjerde-femte kryds. Ja. Men det, vi så taget med her i år, det er jo 2006'er, hvor mange har snakket 2005 overgang. Mange har snakket 2005, kongeåret i Bordeaux nogensinde. 2006 er meget mere tilbage til det klassiske, tilbage til den typiske Bordeaux-stil. Og for mange, fire års veje. Ja, altså. For mange Bordeaux-elskere, der godt i den gamle stil, før Parker fik indflydelse, 2006, det er et klassisk Bordeaux-år. Ja, altså Wine Factory redaktionen, som vi stadig er sådan at udvikle vores smag for Chateau, altså det får vi varme, sådan at udvikle, hvad vi synes. Altså nu vi har smagt den, så lige jeg kan huske, at jeg smagte 03 og 04, nej, ikke engang 05 eller ikke endnu. Og så 06 skal vi så smage nu, jeg har aldrig smagt den før, den overgang rimelig ung. Jeg synes, det har været en god vin, man har set noget vellavet vin, men måske kan man allerede begynde at give dem ret i, at det er spurgt om ikke et andet kryb. Jeg ved ikke, om vi skal prøve at kaste os over det, og så skal vi prøve at få nogle noter på, hvad det er, vi smager, og hvad... Jo. Altså duften, det er jo stadig, vi har smidt på grafen for et par timer siden. Den er stadig både lidt kølig, men også stadig meget lukket, så den er svær at hive noget ud af. Jeg synes, det er det der klassiske... Lige præcis, klassisk blyantspids. Faktisk ja, det var det første note, jeg fandt den også. Kom på noget i noten, man ellers først ser, så udvikler sig normalt i lidt ældre, lidt mere modne Bordeaux, men den er klart. Den er her. Ja, svendende. Det virker lovende i luften. Sort peber, virkelig. Ikke noget, duftet fra den måde. Smagen er virkelig lidt kraftig vin, altså det er power på. Ja, jeg tror faktisk, de har haft et rigtig godt modent år i modsætning, fordi der er virkelig power på. Der er faktisk også en frugt og en virkelig kraftig vin. Det er noget, der er overrasket. Meget potentiale, men virkelig meget power. Jeg er positivt overrasket over det. Kæmpe vin. Men så, ved siden af frugten her, så er der også stadig det her blyantspids og noget jord, og de klassiske Bordeaux-noter er stadig. Jeg tror godt, vi kan sige med det samme, at det ikke er nogen Bordeaux, der måske vil overvinde nogen til at gå over til Bordeaux, hvis man har været vant til måske i Sydfrankrig, nogen mere kraftige stil. Fordi den er så klassisk stadigvæk, den har blyantspidsen, den har jo også strukturen og tørstoffet der bagefter. Altså man sidder stadigvæk, ja, det er, med det på tårer og sådan noget. Det er meget ondt også. Men jeg synes, det er et rigtig godt glas, og jeg vil faktisk godt gå op og score det relativt højt. En 91 point i hvert fald. Ja, det synes jeg godt, vi kan være enige om. Jeg sad også og tænkte 91-90, ja, hvor vi ender der. Men det er deroppe den anden der. Om 10 år, helt sikkert. Endnu større. Ja. Så faktisk, ja. Vi glæder os til at lave nogle flere afsnit her på stedet. Vi filmer lidt rundt omkring det her. Det var sådan en lille intro. Ja, klar. Helt sikkert. Skål. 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 Skål.